Hvis man er en eller anden gruppe, som skal have en rystet sammen tur, et teambuildingsarrangement eller et eller andet procesforløb, så kan man komme her på højskolen, og så strikker vi det i fællesskab et program sammen. Det kan være 2 timer, eller en hel dag, eller det kan være med overnatning. Fordelen ved at vælge højskolen som ramme for sin tur eller sin arrangement, det er, at vi har så mange faciliteter samlet på et sted. Vi har idrætshallerne og springsal og svømmehal, men vi har også de her andre faciliteter, som klatrevæg og bjerg, beachområde, vildmarkskar, og vi har selvfølgelig den unikke natur, som vi ligger omgivet af med skov og sø, som er fantastisk ramme også til teambuildingsarrangement. Når der for eksempel kommer en gymnasieklasse her, så ofte så laver vi det som et samarbejde mellem for eksempel vores projektlederelever, som er højskoleelever, og så lærerne fra gymnasieklassen og også nogle undervisere her fra højskolen. Og det kan både være, at der er noget helt konkret, man skal igennem med vandaktiviteter og redskabsaktiviteter. Det kan også være, at det har sådan mere teambuildingskarakter, at man laver forskellige øvelser for at ryste en gruppe sammen. Uanset om I er en gymnasieklasse, en efterskole eller en arbejdsplads, så kan vi skræddersy et program, der passer lige til jer. Gå ind på gv.dk og få mere information.